Den her bil er den nye Opel Insignia. Det er topudgaven. Den har firehjulstræk. Ude i motorrummet, der har den en 260 hestes turbo-benzinmotor, og med den er jeg i stand til at køre fra 0 til 100 km i timen på under 8 sekunder. Den her bil er nemlig en ting til. Den er nemlig også en sportstour, det vil sige, at det er en stationcar. Det er en bil, der er næsten 5 meter lang. Den har fået væsentligt mere bagageplads end forgængeren. Den har også væsentligt mere bagageplads end femdørsudgaven. Der er ganske enkelt tale om en multifunktionel bil, men altså også med en masse hestekræfter. Og med firehjulstrækket, der kan man komme ud af starthullerne i en gevaldig fart. Det bliver en meget kort køretur her, fordi det er lidt svært ligesom at finde et sted, hvor man virkelig kan illustrere den her bil. Men jeg har prøvet at balancere bilen i nogle hurtige kurver, der hjælper firehjulstrækket altså rigtig meget med. Man har også torque vectoring, det vil sige, at kræfterne bliver ført hen på de der hjul, der nu har det bedste vejgreb. Men lad os se, hvordan det fungerer. Trykker man på startknappen her. Og som I kan se, så har man den meget lækkert interiør herinde i bilen. Man har også sådan et multifunktionsret, et stort, lækkert multifunktionsret. Her kan man blandt andet aktivere retvarmen, hvis man har lyst til det. Det er standard på alle Insignia, uanset model, eller hvad hedder det, version, så er der altså retvarme i. Og man har altså også mulighed for selvfølgelig i det her tilfælde at sætte en limiter på. Det kunne godt være, det var en god idé at sætte en fartbegrænser på, fordi det er altså en bil, der lægger op til at køre hurtigt. Men der er en ting til. Det er, at man har selvfølgelig gjort det, at man, når man nu laver sådan en sportslig udgave, det er altså også Opel Sports afdeling, der ligesom har lagt navn til den her bil. Når man har gjort det, så er der selvfølgelig også et spørgsmål om at stramme affjedringen op. Men det sjove er, at den er langt, langt mere komfortabel, end jeg egentlig havde forventet. Ej, jeg havde måske forventet den en lille smule, fordi jeg havde prøvet den i femdørsudgaven, Grand Sport, tror jeg nok, den hedder. I alle tilfælde havde jeg prøvet den, og havde selvfølgelig en idé om, at det ville være det samme med stationcar-udgaven. Men nu skal jeg lægge mærke til en ting til. Og der skal I altså være super skarpe, ligesom jeg skal prøve på at være det. De små kurver, vi lige kommer igennem, læg mærke til balancen i bilen. Fordi man har skubbet tyngdepunktet bagud, fordi den er sådan cirka så meget 8 cm længere. Og det kan man mærke en lille smule til. Vi sætter i drive. Og jeg starter lige med, jeg vil ikke sige hjulspind, for det kan man ikke. Men jeg starter simpelthen med speederen i bund, og så skal vi til højre. Og I lagde mærke til, at jeg kunne komme i gang, fordi den havde altså det der træk på hjulene. Og nu kommer der lige nogle biler imod os, kan jeg se. Så kan vi jo lige benytte lejligheden til at skrue ned for den der navigation. Så vi holder lige og venter på, at bilerne kommer forbi. Sådan så skal I prøve at mærke den, fornemme den igennem de kurver, som vi har lige foran. Der er en venstre-højre kurve. Og det går ikke hurtigt, kan I se, med de her varevogne. Men læg også mærke til her et uens underlag har jeg. Der er grus ude til højre, der er asfalt ude til venstre, og den har altså en fantastisk fordeling af kræfterne. Jeg prøver igen det der med speederen i bund. Igen uens fordeling af kræfterne. Og hurtigt kommer den altså op i fart. Det kan vi ikke komme bort fra. Og man har brug for det her i praksis. Jeg tror, man har brug for det, hvis man har lyst til at have det. Men det er altså sjovt, at Opel de har bygget en bil, der også kan det. Insignia'en er utrolig populær, og i Danmark der er det altså i særdeleshed stationcar-udgaven, der bliver solgt. Det er nok så ikke lige præcis den her udgave med de mange hestekræfter. Men i alle tilfælde er stationcar-udgaven af Insignia'en utrolig populær. Og det kan jeg godt forstå, fordi den er rummelig, og den ser dødgodt ud. Man synes selv hos Opel, at femdørsversionen ser lidt mere elegant ud, og det gør den måske et eller andet sted også. Men på den anden side, jeg har altid godt kunne lide stationcars. Det er måske også lidt det der med, at de er funktionelle, og jeg holder altså meget af en bil, den også er funktionel. Og når der ikke er oversigt igennem kurverne, så er det ikke smart bare lige at balancere bilen igennem. Men som I kan fornemme, så er den altså meget, meget skarp, den her bil.